Emnet for forelæsningen er skoven som kulstoflager, og i løbet af forelæsningen der vil jeg komme ind på de globale klimaændringer og kulstofkredsløbet, på hvordan man måler kulstofudvekslingen mellem atmosfæren og skov. Grunden til, at vi fokuserer på skov, er, at skoven spiller en vigtig rolle i kulstofkredsløbet og derfor de globale klimaændringer. Jeg vil også give nogle eksempler på målinger, vi selv har lavet i en dansk bøgeskov, og til sidst vil jeg prøve at sige noget om, hvordan kulstofbindingen påvirkes af fremtidens klima. Hvis vi ser på temperaturstigningen i den senere tid, så er der en kurve her, der viser afvigelsen fra middeltemperaturen i de sidste 200 år. Og vi ser her, at i løbet af 1800-tallet, der skete der ikke så meget, men så pludselig omkring begyndelsen af 1900-tallet, begyndte temperaturen at stige temmelig voldsomt frem til nu. Og det er sådan, at i alt har vi været vidne til en temperaturstigning på omkring 0,8 grader. Temperaturstigningen kædes sammen med mængden af drivhusgasser i atmosfæren, og de tre vigtigste drivhusgasser det er kuldioxid, metan og lattergas. Og vi kan se på kurven her, at frem til midten af 1800-tallet skete der ikke så meget, så i forbindelse med den industrielle revolution kom der gang i produktionen, og derfor er der en kraftig stigning i de her tre gasser i atmosfæren. De findes ikke i lige høj koncentration i atmosfæren, og de har heller ikke lige højt potentiale for opvarmning. Og hvis man regner deres bidrag til den globale opvarmning ud, så er det sådan, at kuldioxid er den vigtigste med et opvarmning på 1,7 watt per kvadratmeter. Derefter kommer lattergas og det sidste metan. Hvis vi lige skal se lidt på den mekanisme, der fører til opvarmningen, det er den, man kalder drivhuseffekten, så kan den forklares på den her måde, at solen udsender lys i form af kortbølget stråling. En del af den stråling reflekteres i atmosfæren og ved jordoverfladen, men jorden opvarmes af solens stråler, og så sendes der langbølget stråling tilbage i rummet i form af varmestråling. Og drivhusgasserne har så den virkning lidt ligesom en dyne, at drivhusgasserne oppe i atmosfæren bidrager til opvarmningen af jorden, fordi de kan holde på noget af den energi, som udsendes til rummet, og udsende den tilbage igen til jordoverfladen. Jeg vil koncentrere mig om kuldioxid her som drivhusgas, fordi det er den vigtigste af dem. Hvis vi ser på det globale kulstofkredsløb, så er det sådan, at kulstof findes i nogle meget store puljer i havet blandt andet, men også på landjorden her i vegetation og jord, og også i form af fossile brændsler som kul og olie. Og så er der udveksling mellem alle de her puljer, og jeg vil gerne koncentrere mig om to tal her. Det ene tal det er tallet for, hvor meget kuldioxid, der udledes fra kul og olie og naturgas om året, og det er 6,4 gigatons kulstof. Og hvis vi sammenligner det med den naturlige udveksling mellem atmosfæren og landjordsøkosystemerne, så kan vi se, at den naturlige udveksling er 20 gange større end den menneskeskabte. Derfor er det meget vigtigt at vide noget om, hvordan denne her udveksling foregår, hvor stor den er, og hvordan den kan påvirkes af klimaet, fordi bare en ændring på 5% herover vil være samme størrelsesorden som den menneskeskabte udledning. Hvis vi ser på kulstofkredsløbet i en skov, så er det sådan, at skovene optager kulstof via deres fotosyntese. Der skal lys og kuldioxid til, og så ved hjælp af fotosyntesen bliver der dannet organisk kulstof, som dels kan findes i den overjordiske biomasse, altså i træerne og andre planter, og dels i jorden. Det er sådan, at langt det meste ligger i jorden. Omkring 2/3 af kulstoffet er gemt i jorden. Og hvis vi så ser på, hvordan kulstoffet tilbageføres til atmosfæren, så den vigtigste, det er den, vi kalder bladrespirationen, som foregår samtidig med fotosyntesen, og i øvrigt også foregår om natten. Og vi har desuden respiration fra træernes rødder og fra den mikrobielle omsætning i jorden.
så kan der fraføres noget kulstof i form af hugst, altså tømmer og brænde, og en lille smule kan fraføres ved udvaskning. Hvis man skal måle kulstofudvekslingen mellem atmosfæren og skoven, så kan man benytte sig af en viden om mikrometeorologi og hvordan luften er sammensat. Og det er sådan, at hvis vi ser på vinden, så blæser den ikke kun vandret. Vinden står også og pumper op og ned. Den er turbulent, som man siger. Og hvis vi kigger over skoven, så er det sådan, at når vinden går nedad her, så er den rig på kuldioxid og relativt kølig. Og når den så går opad igen, efter at træerne har optaget kuldioxiden, så er der selvfølgelig mindre kuldioxid i, men temperaturen er også lidt højere. Og det her kan man benytte sig til at måle udvekslingen. Hvis man i et eller andet punkt over skoven måler koncentrationen af kuldioxid og den lodrette vindhastighed, så kan man ved hjælp af det statistiske udtryk kovarians beregne nettoudvekslingen. For at forklare det lidt nærmere, så kunne vi forestille os, at man stod her ved en jernbaneoverskæring og kiggede på et tog, der kørte ind til en by og tilbage igen. Og hvis man så gerne ville vide, om der var en nettotilførsel af mennesker til byen eller til landet, så skal man bare stå her, og hver gang et tog kører forbi, så skal man tælle, hvor mange mennesker der er inde i det, og notere sig, om det kører den ene eller den anden vej. For nu at kunne gøre det, så skal man være ret hurtig, fordi et tog kører hurtigt forbi. Og det samme med de her målinger. Det er sådan, at vi skal måle de her to variable med en hastighed på mindst 10 gange i sekundet, for at være i stand til at beregne denne her udveksling. Vi har selv målt på denne her måde over en gammel bøgeskov, og billedet her er taget op fra den høje mast, hvor vi kigger ned på bøgenes trækroner her. Og det har vi gjort siden sommeren 1996. Og så har vi fået en masse målinger, som ser sådan her ud. Og det er sådan, at hver lille sort prik her, det er en halv times værdi af udvekslingen. Så er det sådan, at når man måler den lodrette vindhastighed, så er en negativ værdi, det betyder, at vinden går nedad. Og derfor er det også sådan, at de negative værdier der her viser optagelse af kulstof, hvorimod de positive så er afgivelse. Hvis vi ser på mønstret her over alle årene, så kan vi se, at i sommerperioderne her, der har vi en meget stor udveksling, både optag og afgivelse. Og om vinteren, der har vi meget mindre værdier. Hvis vi så lægger det sammen og ser på, hvad sker der på årsbasis, så kan vi se her, at i løbet af den periode, vi har målt, der har vi optaget mere og mere kulstof i skoven. Det er faktisk sådan, at vi her har en høj statistisk signifikans på denne her regressionslinje, og vi optager for hvert år, der går, 23 gram kulstof mere per kvadratmeter. Vi prøvede så at se på, om der var nogen effekt af det, vi kalder oldenår. Det er dem, der er markeret med sort her, og oldenår er de år, hvor bøgen sætter frø. Og vi kan se her, at det ser ikke ud til at være tilfældet, de er tilfældigt fordelt omkring linjen. Hvis vi går lidt videre i analysen, så kan vi lave sådan en gennemsnitlig sæsonvariation i kuldioxidoptaget. Og her har vi givet det i et gram kulstof per kvadratmeter per dag. Og der kan vi se her, at i vintermåneden, der har vi en afgivelse af kulstof. Der er jo ikke nogen blade på træerne. Så der afgiver skoven cirka 2 gram kulstof per kvadratmeter per dag. Når vi så når frem til løvspring, markeret ved den grønne bjælke her, så sker der noget drastisk. Pludselig begynder skoven at optage kulstof, og optagelsen topper henne i juni måned. Og derefter går det lidt ned ad bakke igen, og omkring slutningen af september, der krydser vi igen nullinjen her, og skoven afgiver kulstof. Og afgivelsen topper samtidig med løvfaldet her, og så falder den gradvist ned til niveauet for vintermånederne. Vi kan så ud fra det her definere to perioder. Det ene er det, vi kalder bladperioden, som er længden mellem løvspring og løvfald, og det andet er vækstperioden, som er perioden for optag af kulstof.
Hvis vi så ser på, hvordan de to perioder har udviklet sig gennem tiden, så kan vi se øverst her har vi det, vi kalder bladperioden, altså der, hvor der er blade på træerne. Og linjen her er stiplet. Det ser ganske godt nok ud, som om den stiger lidt, men som man kan se, er det ikke statistisk signifikant. Så selvom vi alle sammen går og tror, at foråret kommer tidligere, så er der altså ikke noget, vi har kunne påvise i de her målinger. Det er muligt, vi kan, og vi bliver ved med at måle. Den anden linje hernede viser så vækstperiodens længde, og der kan vi se her, der er der en kraftig stigning, og det er stærkt signifikant, sådan at for hvert år, der bliver vækstperioden 2 dage længere. Så kan man spekulere lidt over, hvad der vil ske i fremtiden, og de her 2 linjer, de kan naturligvis ikke krydse hinanden, fordi vi kan ikke have optag af kulstof uden at have blade på træerne. Så der vil ske noget andet, og vi ved jo heller ikke, hvad der skete her, før vi begyndte at måle. Men hvis vi prøver at analysere videre på, hvordan det her kan være foregået, så kan vi se her, at vi har her vækstperiodens længde, og her har vi kulstof optaget, og vi har en meget fin sammenhæng mellem vækstperiodens længde og optaget. Der er lige 2 år her, der falder udenfor. Det har vi ikke nogen forklaring på endnu. Men ellers er det med høj statistisk signifikans sådan, at på hver dag vækstperioden øges, der optager vi 5 gram kulstof mere. Vi kan så prøve at kigge ud i verden og se, hvad andre har fundet. Og denne her figur viser en sammenstilling af data fra forskellige løvfældende skove i den tempererede nordlige zone. Der ser vi det samme billede her, at jo længere vækstsæsonen bliver, jo mere kulstof optager vi. Tabellen her viser en sammenligning af vores værdier her med 2 andre skove i Nordamerika, som er de eneste andre steder i verden, hvor man har målt så længe på løvfældende skov. Og interessant nok, så finder de lidt det samme, nemlig at nettooptaget stiger og stiger med tiden. Også at de har en ændret vækstperiode, cirka 2 dage længere per år. Og optaget per dag bliver også nogenlunde det samme, også hvis vi tager de værdier med fra kurven før. Så vi kan altså konstatere, at det her tilsyneladende er et globalt fænomen, men vi ved ikke, om det er en fælles årsag, eller det bare er tilfældigheder. Så hvis vi skal forklare udviklingen i kulstof optaget i den bøgeskov, vi har målt på, så er det klart, at en væsentlig faktor er den længere vækstsæson, men den kan ikke forklare det hele. Faktisk kan den kun forklare lidt mindre end halvdelen. Så vi har kigget os om efter andre mulige forklaringer, og der har vi målt os frem til, at bladenes optagelseskapacitet er blevet forøget gennem tiden. Det er sådan, at ved samme lysintensitet, der optager bladene mere kuldioxid i den senere del af perioden end i starten af perioden. Og det har vi så prøvet at se, om vi kunne finde en forklaring på. Og en mulighed er, at det skyldes højere kuldioxidkoncentration, men det kan tilsyneladende ikke helt forklare det. Så vi har en anden teori om, at det skyldes et øget kvælstofindhold i bladene. Det er sådan, at når der er mere kvælstof i bladene, så bliver de mere effektive til at optage kuldioxid, men vi har endnu ikke tilstrækkeligt data til at verificere den teori. En tredje mulighed er, at vi i perioden, vi har målt i, har haft øget nedbør om sommeren, og målinger fra Forskningscentret for Skov og Landskab ved Københavns Universitet viser, at der har været et mindre bladtab hos bøg, som følger denne her øget sommernedbør. Det er sådan, at bøgetræer taber blade hele tiden, men de taber altså færre, når der er fugtigt nok. Hvis vi så går et skridt videre og siger, hvordan kan skovenes kulstofoptag påvirkes af fremtidens klima, så ved vi jo, at for at træer og andre planter kan vokse, så skal vi have noget lys, vi skal have noget vand, og der skal være en vis varme, og vi skal have noget gødning, og vi skal også have noget kuldioxid. Og vi ved også lidt om, hvordan man tror, at de her forskellige faktorer vil udvikle sig i fremtiden. Sollyset vil formentlig ikke ændre sig, det er der ikke noget, der tyder på. Det kan være, at skydækket ændrer sig, og derved bliver lysindfaldet på træerne lidt anderledes. Vandmængden, regnmængden i hvert fald, er det sådan, at for Danmark, der regner man ikke med,
at der vil blive mere eller mindre regn, men man regner helt sikkert med, at det vil blive fordelt på en anden måde. Og det har vi jo set allerede de senere år, at vi pludselig har nogle kraftige regnskyl. Og hvis regnvejret er fordelt med kraftige regnskyl, så er der også længere perioder med tørke. Vi ved med ret stor sikkerhed, at temperaturen vil stige, og vi ved også, at koldioxidkoncentrationen i atmosfæren vil stige i hvert fald mange år frem. Med hensyn til gødning, hvor vi kan specielt kigge på kvælstoffet, så er det sådan, at man ikke i Danmark gøder skov, normalt ikke i hvert fald, men skoven modtager kvælstoffet via atmosfæren i form af luftforurening, og vi regner med, at kvælstofindholdet i atmosfæren også vil stige. Vi har heldigvis et, kan man sige, ikke heldigvis, for det var en kedelig historie, men heldigvis for forskningen har vi et naturligt eksperiment i form af en hedebølge i 2003, som ramte det meste af Europa. Og figurerne her viser, hvor meget højere temperaturen var i forhold til den normale temperatur i sommerperioden. Og der kan vi se her, at i Sydspanien, Sydfrankrig og Mellemeuropa, der havde vi meget højere temperatur end normalt, op til 5-6 grader højere. Og sammen med denne her hedebølge, der havde vi også tørke. Og tørken strakte sig faktisk helt her ind i Østeuropa, Hviderusland og Ukraine. Og vi er så ved hjælp af de målinger, som vi blandt andet har lavet i vores egen bøgeskov her, sammen med nogle europæiske kolleger, prøvet at se på, hvad betød denne her hedebølge for nettooptagelsen af kulstof. Og det ser vi på den anden figur her, der igen viser afvigelsen fra den normale optag i årene før. Og vi kan se her de gule og røde værdier, det er det her, hvor der er meget mindre optag end normalt. Og vi kan se, at det er faktisk et område, der dækker det meste af Europa. Hvis man så regner sammen, hvor meget det her betød, så kan vi regne ud, at i 2003, der tabte vi et halvt gigaton kulstof. Og for at sætte det i perspektiv, så kan man sige, at det svarer til optaget i de foregående 4 år. Så jeg vil lige slutte med at sammenfatte. Skovene optager kuldioxid og oplager kulstof i store mængder og kan derved være med til at modvirke klimaændringer. Skovenes kulstofbalance er stærkt afhængig af klimaet. Og hvis vi har eksempler på ekstrem klima, som for eksempel den her hedebølge, så kan skovene afgive store mængder af kulstof. Tak for opmærksomheden.